så skal vi til det. Jeg har sådan glædet mig. Hey, den har ligget hernede i alle de år, man. Det er så virkelig pænt af dig, jeg må være med. Det er jo noget hans sjældenhed. Jeg kan ikke engang huske, hvad jeg gav for den. Den var ikke billig, du. Det tror jeg på. Der blev ikke lavet ret mange af dem. Jeg åbnede den for en time siden. Perfekt. Vil du? Meget gerne. Wow, den spiller med musklerne, hva'? Det er et godstog. Ren fuldblod. Ja, der er sgu mørk og bær for alle pengene her. Nogle sarte violer i baggrunden. En antydning af algerisk tobak. Ja. Og læder. Ja, afgjort læder. Ja. Læderstøvler, du. Læderstøvler, der tramper. Og en skøn lyd. Ja. Skål. Hold da op. Jamen, det er jo et festfyrværkeri. Den kommer bare vælte. Ja, det skal jeg da lige love for dig. Både lakrids og moskus. Masser af moskus, mand. Og pludselig lidt vingummi. Ja, de der små gule. Det er godt smagt. Der er også nogle rips og nogle modne blommer. Kostal. Gødning. Hestepærer på en varm julidag. Ja, der er noget nærmest bundsk over den. Men også noget raffineret, ikke? Noget skælmsk, næsten knipsk. Bondekone til hofbal. Ja, sådan en lidt buttet, svedig bondekone. Ja, men hvad siger vi til det? Den smager jo egentlig af helvede til. Ja. Du har vel ikke en kold bajer? Det kan der fandme tro, jeg har det.